moderne offring er, at jeg i en uge har valgt ikke at gå med mit Garmin-ur. Det ur har jeg gået med i dagligt i over 2 år, hvor jeg konstant har haft det på. Og selvom at det måske egentlig ikke har passet sådan super godt til mit outfit. I starten brugte jeg det egentlig også til at track min søvn om natten, men jeg kunne hurtigt mærke på mig selv, at hvis uret havde fortalt mig, at jeg havde haft en dårlig søvn, så påvirkede det ligesom resten af min dag i en negativ retning, og konstant sagde, at jeg var træt, fordi mit ur ligesom havde fortalt, at jeg havde en dårlig søvn. Derfor synes jeg også, at det kunne være sjovt at se, om mit ur har en negativ effekt på min dagligdag, eller om det egentlig gavner mig og min fysiske aktivitet. Fordi for mig betyder uret et overblik, hvor jeg har mulighed for konstant at kunne track mine skridt og min aktivitet, så jeg ligesom har styr på, om jeg får bevæget mig nok i løbet af dagen. Og for mig er det en kæmpe udfordring, da jeg mister en form for kontrol, og at jeg ikke længere har konkrete tal på min aktivitet. Så derfor bliver det min moderne offring. Det er i dag den første dag uden mit Garmin-ur, og jeg har i løbet af dagen flere gange kigget på mit håndled, for lige at tjekke op på mit aktivitetsniveau. Og det har jeg egentlig også gjort, selvom jeg egentlig har været sådan relativt bevidst omkring, hvor meget aktivitet jeg har lavet i løbet af dagen. Men det har også gjort, at jeg har følt mig mere rastløs, end jeg egentlig lige havde regnet med, i og med, at jeg ikke får nogle konkrete tal. Og dermed ved jeg ikke, om jeg måske mangler noget i forhold til det daglige mål, jeg egentlig har sat mig selv. Så det har givet mig den her usikkerhed, og det overrasker mig egentlig, hvor meget det her ur, det egentlig giver mig ro, sådan om aftenen især, sådan, okay, nu ved jeg, at jeg har klaret mit fysiske aktivitet, men det ved jeg egentlig ikke lige nu, og så, jeg kan godt mærke, at jeg sådan bliver lidt rastløst, at jeg ikke har noget konkret på det. Nu er vi så i gang med dag 2, uden mit Garmin-ur. Og dagen i dag har egentlig været meget eller det samme som i går. Har også flere gange kigget ned på mit håndled for lige at tjekke op på det. Også det der med, hvis jeg lige har taget det af i forbindelse med et måltid eller et eller andet, så automatisk så tager det altid på, når jeg skal rejse mig op. Og det har jeg heller ikke kunne gøre i løbet af i dag, hvilket ligesom har gjort, at jeg igen bliver lidt rastløst. Og ja, jeg har brug for noget konkret, så jeg ligesom ved om aftenen, nu kan jeg tillade mig selv at slappe af. Og det giver mig ro i hovedet. Nu er vi i dag på dag 3. Og jeg har godt kunne mærke, at i dag har været ekstra slem. I og med, at jeg har haft en meget stille dag, hvor at jeg ikke har haft super meget bevægelse. Hvilket har gjort, at jeg ikke ved, sådan, hvor meget jeg egentlig har gået rundt i min lejlighed, og sådan, nu er jeg lige kort op at handle, men det har heller ikke givet sådan super meget, så sådan, det er lige nu, jeg godt kunne bruge de der konkrete tal, som jeg ikke har. Og det kan jeg godt mærke, det giver mig uro, men det har også gjort, at jeg måske sådan har tænkt over, at tit så går jeg måske ikke min ture for hyggens skyld, men jeg går det måske mere for at opnå mit daglige mål, som jeg egentlig har sat mig. For hvis jeg havde konkrete tal på det lige nu, og jeg vidste, at jeg ikke havde fået gået min skridt, så ville jeg højst sandsynligt nok tage tøj på og gå mig en lille aftenstur. Men i og med, at jeg ikke har konkrete tal på det, så har jeg valgt at sige, at det behøver jeg ikke i dag. Det er i dag dag 5, og i forlængelse med den dag, jeg havde i går, hvor jeg var meget inaktiv, gjorde det også, at jeg i dag har måske presset mig selv yderligere,
I og med, at jeg vidste, at dagen i går var meget stillesiddende. Så jeg har både været på træne og gået en god lang tur. Hvilket egentlig har givet mig en god følelse i kroppen. Selvom jeg har taget mig selv i at lige skulle kigge efter min aktivitet. Men i og med, at jeg også er så bevidst omkring min daglige aktivitet, så har det egentlig givet mig en ro, at jeg ikke konkret har noget, men jeg mere ved, at det jeg har gjort egentlig har været godt nok. Og at det ikke er, at der ikke har været noget konkret på. Så det er første gang i dag, jeg kan mærke, at der er lidt mere ro i hovedet, end der plejer. Så har vi ramt dag 6, og nu kan jeg mærke, at nu er eksperimentet snart ved at være over. Men jeg kan også mærke, at jeg personligt er kommet ret langt i det her, i og med, at jeg i dag ikke har taget mig selv i at kigge på håndledet, eller hvis jeg har spist et måltid, normalt plejer jeg at tage mit ur af, at så har jeg ikke automatisk taget det på, inden jeg skulle rejse mig. Så jeg kan mærke, at det egentlig har givet mig en ro i hovedet, og jeg begynder at kunne mærke, at jeg ikke har brug for den kontrol, jeg måske egentlig har haft i form af det ur der. Så har vi ramt dag 7, og det vil så også sige den sidste dag med det her eksperiment. Og dagen der har egentlig været meget ligesom i går. Jeg har ikke rigtig tænkt over det på samme måde, som jeg gjorde de første par dage. Og det har også fået mig til at reflektere over, at de her dage her, at uret har måske givet mig en form for kontrol, og måske har det egentlig givet mig lidt uro i min hverdag, især om aftenen, hvis jeg ikke har formået at gå mine skridt, eller ikke har formået at opretholde den aktivitet, jeg egentlig har sat for mig selv. Og så er det også, hele det her offringsshow har givet mig en mere tillid til, at jeg ligesom skal stole på mig selv og min fornemmelse af min aktivitet, at jeg skal ikke stresse mig selv op, hvis ikke jeg får gået mine skridt, og hvis ikke jeg får trænet de antal gange, jeg har sat mig selv for i løbet af ugen. Så alt i alt med den her aktivitet, der har det givet mig måske en erkendelse af, at uret til dels har givet mig noget kontrol. Og jeg måske har troet, at den kontrol havde givet mig ro i hovedet, men at det nok nærmere har stresset mig i løbet af dagen, hvis ikke jeg har formået at lave min aktivitet. Men selvom at jeg ligesom har fået en øjenåbner for det, så betyder det ikke, at jeg ikke vil tage mit ur på igen. Men det skal på, ja. Og så vil jeg i stedet, bruge uret på en mere gavnlig måde, og som egentlig, og måske også lære at acceptere, at det behøves ikke altid at få et flueben hver evig eneste dag. Og det er okay også at have nogle hviledage.